føler for at dele de her tanker, fordi de gør mig selv godt. Måske der er et menneske, et enkelt menneske, der kan bruge de ting, som også har gjort mig godt. Fordi nogle gange, så føler jeg sådan, at mit liv er for mig et bevis på, at jorden er et kærligt sted. På grund af alt det gode, jeg har i mit liv. Jeg er meget taknemmelig for mit liv. Også, der er sådan et citat, jeg ved faktisk ikke, om det er Troels Kløvedal, der har sagt det, eller om han har taget det et andet sted fra, men det er sådan, tænk nu, hvis jorden er et paradis, og der bare ikke er nogen, der har opdaget det endnu. Sådan ser jeg egentlig meget ofte i verden. Og noget af den måde, jeg sådan lever mit liv ud fra, det har også noget at gøre med, den måde mit liv er blevet formet på. Også vores lidt anderledes valg i livet. Jeg er opvokset meget trygt, relativt afskærmet fra den moderne verden, kan man sige. Altså, jeg var hjemme, indtil jeg begyndte i skole. Og vi boede langt ude på landet. Så ikke så meget fjernsyn, som mange andre gjorde. Altså, jeg var ikke rigtig sådan en del af den moderne kultur. Så sådan gamle danske film og sådan, hørte gammel musik og altså, var nok lidt gammeldags. Og en ting var, at det var gammeldags, men det er måske mere det der med, at man var afskåret fra det der med at være smart. Altså, jeg var bare aldrig smart. Og det kan man selvfølgelig godt i en bestemt alder i ens barndom synes ikke er så fedt. Men det sådan har bare gjort, at jeg er fuldstændig ligeglad med at være smart. Også nu. Så derfor så tror jeg, at det har sådan givet mig sådan en... Jeg har aldrig sådan rigtig haft succes med at være med i gruppen. Og det er sådan... Altså til start med, de første mange år af mit liv, havde jeg jo fint med det. Så kommer der jo en tid, hvor man gerne vil være med. Og så kommer der så for mig hurtigt en tid, og jeg tænker, nej, det vil jeg faktisk helst ikke. Og det er selvfølgelig også en grund til, altså, og jeg siger jo, altså, jeg generer jo ikke alle mulige andre menneskers måde at leve på. Men jeg sådan stiller spørgsmålstegn ved strukturen, der sådan typisk er for menneskers liv. Fordi jeg føler, at jeg havde en kæmpe buffer med mig, fordi jeg levede så trygt og afskåret. Ja, der var lige en, der er sulten. Men jeg følte, at jeg havde den der buffer med, fordi jeg levede så afskåret. Så selvom jeg egentlig i skolen for eksempel blev mobbet og sådan mange år, så var jeg faktisk meget lykkelig. Jeg havde sådan virkelig meget lykke med mig. På grund af, tænker jeg, det jeg har med mig, og også på grund af den afskærmning, jeg har mærket fra verden. Og jeg sådan kunne blive ved med at lytte til mig selv, og blive ved med at mærke mig selv, blive ved med at mærke naturen, og det guddommelige, og være i den der kontakt. Og og det er selvfølgelig også derfor, at jeg sådan stiller lidt spørgsmålstegn ved måden, vi lever på. Fordi der kom også et tidspunkt i mit liv, hvor jeg begyndte at sådan være mere udfordret. Det var ligesom om, at den måde, verden var på, den indhentede mig og overhalede mig. Og jeg gjorde egentlig også blev ramt af den på en eller anden måde. Ligesom jeg har haft den der buffer til ligesom bare blive ved med at være den der lykke. Altså den der totale lykkefølelse, som fulgte mig i mange, mange år. Og også på trods af den modgang, jeg havde, som var masser.
Altså selv da min far døde, der havde jeg den stadig. Altså det var ikke på grund af hans bortgang, for eksempel. Det var sådan noget, der kom efter. Sådan. Men du ved, eller ja, altså når man så oplever det, så skal man så pludselig finde ud af det, som man altid har taget for givet, hvorfor man føler sig så lykkelig. Så skal man finde ud af, hvordan finder jeg tilbage? Hvad var det egentlig, der gjorde det? Og så kan jeg jo mærke, at der er jo mange ting, der gør det, men det handler jo noget om, at man er i kontakt med sig selv og med det guddommelige, og man kan mærke sig selv. Og det synes jeg bare ikke rigtigt, at verden den sådan programmerer en til, når det som strukturen er, at man skal gøre en masse ting, som man synes er svære og hårde, og man skal sådan overskride sine egne grænser hele tiden, gøre ting, som føles totalt drænende og smertefulde, og nærmest gøre vold mod sig selv. Bide ting i sig, hvor man egentlig skulle sige, nej, det synes jeg faktisk ikke er rart. Og det er jo på mange måder, det kommer til udtryk. Det kan jo være manglende empati, både over for sig selv og andre. Så jeg tror egentlig bare, at vi sådan prøver på at leve et liv, hvor man ikke gør vold mod det der naturlige, medfødte kontakt til glæde, som børn har. Man kan sige, at hvis de har en svær opvækst, så bliver der jo gjort vold på det fra starten. Men hvis man gør sig umage, fordi nogen de sådan vil sige, så kan du ikke være robust, hvis du ikke har prøvet alt det der. Men du kommer til at mærke en masse svære ting i livet, ligegyldigt hvordan og hvorledes, og ligegyldigt hvem du er, og ligegyldigt hvad du gør. Men min oplevelse var bare netop, at fordi jeg havde sådan en stor buffer, så kunne jeg klare meget, meget, meget mere, før ting ramte mig. Så jeg tænker faktisk, at man bliver robust af at være i glæden, og være i tryghed, så meget som overhovedet muligt. Og ikke det modsatte. Så det er lidt derfor, at vi prøver at leve et liv, hvor vi skaber så meget plads, vi kan til det. Det har jeg bare virkelig lyst til at dele, fordi jeg tænker, verden er et dejligt sted. Og vi skal passe på vores glæde. Og det er ikke egoistisk at passe på sin glæde. Det er faktisk meget, meget betænksomt over for andre mennesker. Fordi hvis vi alle sammen går og offrer os, som jeg også har gjort, jamen, så gør alle andre det også. Og så går vi alle sammen bare rundt og offrer os og mærker ikke sand glæde. Men ja, vi skal give hinanden lov til at være glade. Og det gør vi ved selv at være det. Og også det, vi viser vores børn. Og selvom det kan være svært, så kan vi i hvert fald kæmpe for at tage os af vores egen lykke. Også for vores børns skyld og vores medmenneskers skyld. Så jeg synes i hvert fald, at vi skal passe på os selv og vores glæde. Og hvis du virkelig har lyst til at se det her, hvad end din årsag er, så ønsker jeg dig i hvert fald en dejlig dag.